Det her, det er vores solceller fra Isabella af. Og solcellelampen her, jamen den lader simpelthen med solceller her ovenpå. Og så er der faktisk tænd og sluk knap her. Så bare lige ved hjælp med lige et lille tryk her. Whoopty, så kommer der lys i solcellelampen her og slukker det igen her. Fint lige til lille Isabella krone. Det der er lidt specielt ved, hvis man nu ikke er et sted, hvor solen skinner, jamen så kan man også lade den her. Der er simpelthen gjort klar til, at man kan lade den på ganske almindelig USB, hvis man ønsker det. Det her lille hul her, jamen det er faktisk til, at den passer på vores pik på vores læsejl. Sådan her. Så kan man sætte den her på læsejl, ligesom vi har gjort her. Eller hele vejen hen og læsejl, ligesom de sidder henad herhen langs siden her. Så det er solcellelamperne fra Isabella A.